Goddag. Danmark er et af verdens mindst korrupte lande. Og det er vi, fordi at vi er et lige samfund, vi er ordentlige mennesker, og vi har en tårnhøj moral. Og så selvfølgelig, fordi der er en masse korruption, vi slet ikke tæller med. Fordi vi kalder det nepotisme. Det er slet ikke det samme. Det er korruptionsindavlede fætter, ikke? Altså, i Danmark, der kan du sgu ikke betale penge for at snyde ind foran i køen i en andelsboligforening og på den måde bare betale dig til at få en bolig. Det kan du ikke, du. Hej, der skal du kende nogen, der kender nogen, du lige kan ringe til, som kan skrive dig op. Vi er så vant til nepotisme i Danmark, at vi næsten ikke engang betragter det som noget dårligt. Men har I prøvet at skulle forklare det til nogen, der kommer fra et andet land? Altså til en tysker eller en amerikaner? Så kan man godt høre, hvor fucked up det lyder, ikke? Nå nej, du skal bare kende nogen, hva? Det er jo så vildt. Du kommer jo ingen vegne i det danske boligmarked, hvis ikke du har et personligt netværk på linje med en fucking fyrste fra 1700-tallet. Det er som om alle boliger i København, de er bare inde i sådan en Illuminati-agtig boligforening. Så hvis ikke det er en mosters kusines døde hunds tidligere ejer er der, så har du fucking større chance for at få en bolig på Mars end på Vesterbro. Altså, det er jo bare en socialrealistisk udgave af den der Kevin Bacon-effekten. Det er jo bare 6 degrees of Søren Pind og Jordan. Altså i det mindste, så er rigtig bestikkelse jo tilgængelig for alle, fordi det er penge jo. Hvis du kunne bestikke folk med penge, så kunne alle jo være med jo. Trods alt, lige meget hvor fattig de var, så kunne du arbejde nok ned i opvasken til at skrabe nok penge sammen til at bestikke nogen til at komme ind i en andelsboligforening jo. Men sådan fungerer det ikke jo. Her kan du ikke bestikke nogen pengekomme, du kommer ingen vej ind. Du skal kende nogen, der kender nogen, for at kunne komme ind og give dem en ordentlig julegave, så du kan komme på den andens boligliste. Vi bliver endda provokeret over bestikkelse, ikke? Det synes vi kraftedeme ulækkert. Fy for helvede, så var der nogen, der ville have penge under bordet og kæft nogle forbulede møgsvin. Det finder jeg mig ikke i, du. Så ringede jeg til onkel Jytte og blev skrevet op derovre, hvor de arbejder. Vi får det jo ind med modermælken i Danmark jo. Altså, vi lærer det fra barnsben af. Der er ikke den skole i Kongeriget Danmark, hvor det ikke er gangbart at snyde ind foran i køen, hvis du har fået en forlomme. Hvad fuck er det for et koncept? Nå, men jeg gav hende lige en forlomme. Hvorfor gav du hende en forlomme? Men det er fordi, vi kender hinanden. Vi kender alle sammen hinanden. Vi går i den samme 3. klasse. Det er den samme fucking frugtbåd. Hvad fanden er det, der foregår? Prøv selv ud på Christiania. Fristaden Christiania, som skulle være ligesom det venstreorienterede utopia, der skulle vise alle de småborgerlige typer, hvordan fuck man driver et samfund. Der kan du kun få lov til at bo, hvis du har arvet det. Hvad er adelen, der bor derude, eller hvad? Ej, og så er der også dumme EU, ikke? Ej, de er så dumme med alle deres dumme udbudsregler. Det er så spild af tid. Uha, så skal man bare sende sådan et tilbud i udbud, ikke også? Og så skal man få alle mulige forslag tilbage igen med en masse tal på, man skal læse, man bliver træt inde i hjernen. Og så skal man vælge det bedste tilbud og det billigste. Og det er simpelthen sådan irriterende. Hvorfor kan vi ikke bare vælge mit fætter Carsten til opgaven, som vi plejer? Fordi det var derfor, at Brixtofte der endte i fucking fængsel, din svindler. Nepotisme er faktisk et gammelt katolsk ord, fordi man brugte det til at beskrive, når paven gav kardinalposter til folk i hans familie. Indtil paven gjorde nepotisme forbudt i 1692, så ved man kraftedme, at ting, det er noget skidt, ikke? Hvis den katolske kirke gør det forbudt. De har ikke forbudt pædofili nu. Så du hørte det fra Vatikanet først. Hvis du ansætter din svoger i dit firma, så er det værre end at bolle børn. Ja, det var en ret stærk joke skrevet af vores taleskriver her på Sjøtministeriet, Mads Holm. Og også en ret flabet joke, eftersom Mads han kun kom i praktik i Sjøtministeriet, fordi vi kender hinanden. Og det er jo det, der er problemet. Nepotisme er også hyggeligt jo. Det er jo fordi, det er hyggeligt jo. Det er fordi, man gider ikke at snakke med alle mulige fremmede mennesker, man ikke kender. De er besværlige, og man skal lære dem at kende og alt muligt. Det er nemmere med folk, man kender. Så kan man bare være sarkastisk fra start af, og så slipper man for at smile og alt det der. Det er meget mere dansk. Men det er jo et kæmpe problem. Hvis du tænker over det bare lige 2 sekunder, så er nepotisme så indgroet i Danmark, at hvis du bliver arbejdsløs og kommer ned på arbejdsformidlingen, så er det noget af det første, de siger til dig er, at langt de fleste mennesker i Danmark ender med at få et job af folk, de kender. Det siger kraftedeme noget om, hvor meget korruptionen er forankret ned i vores samfund, når selv statens samlede arbejdsløshedsindsats ikke kan hamle op med den mængde nepotisme, vi har. Jeg siger det bare lige, jeg tror ikke, det er så smart. Kan du have en rigtig god uge og bevare min bare røv.
Nej, prøv lige at se, det er Zetlands logo, der kommer hoppende der. Det fungerer faktisk sådan, at hvis du har lyst til at oprette et prøveabonnement, så kan du få et i 2 måneder for 50 kroner. Det er faktisk billigt. Og hver gang en af jer gør det, så donerer Zetland til Sjøtministeriet. Du kan gøre det inde på zetland.dk/ministeriet. Sjøtministeriet lever af dine donationer. På tia.dk kan du oprette et donationsabonnement, hvor du giver lige præcis det beløb, du har lyst til. Og så kan vi lave flere interviews på Nørrebro Teater, flere taler, sende Sofie Flygt mere på gaden. Og hvis ikke du gør det, så er du en pekansjoes.